Hej med jer alle sammen derude. Nu skal I lige se, at jeg er ude ved en rigtig sød hest. Jeg håber, I kan se den. Selvom lyset måske ikke er det allerbedste. Der var den. Den hedder Soja. Og så går jeg lige en lille tur herhen til Naja. Og hendes hest, næsten hendes hest, der hedder Pumba. Den er rigtig sød også. De to heste, de er faktisk søskende. Og her er lige Naja, bare lige ved det. Og det er her, hvor jeg rider. Hej, Laura og Lise, så har I nemlig også set det. Og det har Signe også. Hej hej.